Velkommen tilbage efter ferien. Jeg kan love jer, at jeg skal ikke hvile på laurbærrene. For hvert nyt skoleår, det er jo en ny kamp. Hver skoledag, det er et nyt slag, der skal vindes. Fritz Johansen, 6. B. Måske skulle du lige have været en tur omkring frisøren først, hva'? Han har også engang givet en elev sådan en løsning. Til voldsomme sammenstød. Her har I jeres nye dansk- og sanglærer, hr. Svale. Hr. Svale har været så lidt svært i at træde til, fordi det ikke er lykkedes os at ansat en færdiguddannet lærer. Ikke mere neomusik. Hvad laver du i pigernes omklædning? Ingenting. Fritids hører jeg revne nedenfor ved flimmen samt ovenfor ved hovedbunden. Og nu er det jo for, at de ikke falder af. Står du, Fritids, jeg vil godt være med til at lave skolesystemet om, så man kan blive fri for inspektører som Lindum Svendsen. Hvorfor er du så bange for ham? Vil du køre hen og slå op på skoleinspektøren og blive anklaget for vold imod en embedsmand? Det er min vurdering, at elev i 6. B, Fritz Johansen, har problemer og er til gene for undervisning. Skoleloven siger sort på hvidt, at man ikke kan putte en elev i hjælpeklasse uden forældrenes samtykke. Så for nu er der Fritz tilbage i sin egen klasse. Hvis det var din søn, hvad vil du så gøre? Så vil jeg melde det til skolekommissionen. Skrid helvede til! Du fatter ikke en skid! Løgner. De har aldrig rørt den